Hej, hej, mit navn er Brian, og du lander på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Ja. Jeg vil gerne have lov at sige, beklager de nøgenbilleder, der kommer frem lige om lidt her på skærmen. Det der, det er simpelthen mig, og jeg er lige stået op. Og det er særlig ikke helt rigtigt, fordi jeg har gået en tur med Kirsten, og så er jeg kommet hjem, fordi jeg vil lige tage et bad og shine mig lidt op. Så. Men det får du lige om lidt en forklaring på, eller en nærmere dokumentation på, hvad det er, der foregår, og hvad der sker. Yes. Godt. Vi ruller bare. Så god fornøjelse. Godmorgen. Mig og Kirsten, vi er ude at gå. Grunden til, at hun sidder derude, det er simpelthen fordi, at hun skal tørre. Min datter sover stadigvæk. Kevin Pedersen har faldet søvn inden for den sidste time. Alexander, han havde det ikke så godt, så han blev hentet her i nat, mens jeg lægger det sovn. Så. Men Kevin Pedersen er sovn. Så han sover lige en lille time eller to, og så får jeg lige sat håret og får lidt bag, for det tror jeg trænger til. Ja, hva? Og min datter, hun sover som sagt også. Jeg har fundet noget mad over et eller andet sted i baghunden. Jeg har fundet nogle flytårbundstykker til noget, de får øjne. Yes. Så nu går jeg bag. Det sidste dag sammen med Kevin Pedersen, inden han tager fuld øjne hjem. Jeg regner med at køre ham til togstationen omkring et tiden. Ja, så. Det er vel okay et eller andet sted. Vi får skudt noget video i nat. Og de to banditter, der de åbenbart først lige kom sent i seng, så sådan det jo. Men jeg havde nogle aftaler, jeg har en datter, så jeg er også lige nødt til at være her lidt fokus. Yes. Jeg smutter i bad. Sådan der, man. Så hårdt sat. Yeah. Og du er lækker. Det er rigtig dejligt at få et bad. Så står jeg lidt overvejen, vi skal have nogle yv. Hvad er yv? Æg. Vi skal have nogle æg til det her pjatværk her, vi skal have til morgen med. Mm. Og så er jeg i gang med at vaske tøj, så jeg skal sådan set også lige pille det der ned. Det der uge. Ja, det skal vi også lige pille ned. Jo. Ja. Men så er dagen jo også ligesom i gang, ikke? Ej, ja. Et kvarter mere for hinanden på divan. Altså klokken 10, og så går vi i gang. Og så vækker min datter, så skal hun også i bad. Forhåbentlig, formentlig. Han er morgenmad. At pakke ting og sikre os, at man har det hele. Ja, så jeg skal nok lige skubbe lidt til dem, tænker jeg. Men jeg ved det ikke. Det kan også være, at det tager det sig selv. Kryds og fingre. Så er det stadigvæk. Så får den lige lov til. Den der var i gang, jeg lader den af. Det holdt den så op med, fordi den fik. Hvad er der gang i? Er der sindssygt, man er sindssygt? Den tog mig da ikke sindssygt. Så er folk stået op. Herren derovre, der lå og snorke tidligere, han har simpelthen fået øjen. Og han er gået udenfor og lige fået lov til at rejse lidt og fået kontakt til sin kæreste og fået bestilt en togbillet. Der er en brød tilbage. Han har ikke valgt at spise noget, så jeg er jo nødt til at spise tre. Men så er jeg også sikker på, at jeg er mæt. Normalt så nøjes jeg bare med to. En eller anden syge årsag, så er to normalt rigeligt, så jeg føler mig også stop mæt. Min datter har fået øjen. Hun er også kommet ud af sin putgas. Hun skulle have sovet lige der, men nu står hun og Pastor Pizza! Yeah, Pastor Pizza! Du kan se, hvor Pastor Pizza ser ud. Pastor Pizza! Og Kirsten, hun ligger bare federe. Det er Kirsten faktisk ret god til. Hun er ret god til at fede den. Kan man se herude i hyggen? Der er han der, så ser han der hygge sig, den lille bandit. Så Kirsten, hun får lov til at være alene hjemme, mens jeg lige kører ham til toget og kører min datter til ålderen. Og når det så er sket, så er det vist en rap. Og min datter stikker simpelthen hjem, men den må ikke. Godt, det var sådan set bare det, jeg vil sige. Det er Boot. Og det får de meget tid til at gå med. Farvel, Kirsten. Vi ses, ikke også? Hej på dig. Så er vi dem, der smutter.
Og vi skal så den anden vej. Så vi bare åbne døren, så vi ved med bilen også åben. Nu skal jeg bare finde mine nøgler, så jeg kan få låst hoveddøren her. Skal bare se. Der er et eller andet sted, jeg har lagt nogle nøgler. Eller er det det eneste, jeg har glemt faktisk? Du skal bare spørge mor. Nå ja. Hvor er mine bilnøgler, mor? Det var da utroligt, jeg er så overbevist om, jeg tog dem. Nå, jamen så går vi bare ind igen, det er bare nederen. Så er det bare en ommer, det er ikke som man siger. Det må da vist være en ommer, det der. Stod og kiggede på dem. Det var fordi, jeg havde travlt med at få jer med. Nu er jeg med, og jeg har mine nøgler med, så nu kan alt gå godt igen. Det skal nok blive godt. Så den her. Volbeat. Sagde han ikke, hvad hed bandet? Han sagde ikke, hvad hedder nummer? Det var da Volbeat. Sådan en lille kegel on the road der, man. Godt. Hvorfor ikke sat Jens så? Skal jeg lige frem dedigere, eller hvad? Ja, ellers kunne du ikke gå ind i bagagerummet, jo. Det er rigtigt. Ja, crazy man. Der er ikke nogen... Jo, der. Så åbner vi lugen, og der kan jeg godt se det, og så vælter det bare vand ind. Nå nej. Det er ikke en båd, vi skulle køre i. Båden, den kører heller ikke. Nej, hvornår kører båden? Båden, den sejler. Nå ja, det er rigtigt, ja. Så er jeg stadig med Kevin ned til fodbanen, og er stadig med datteren op til Olleren. Og så var det sådan set den, weekend, du. Kobling ned. Det er altid en god måde, ellers får vi aldrig startet skidte i det. Vi ses nede i banegården, hvor vi siger pænt farvel til Kevin P. Så er vi på Hobro banegården, og vi skal til at aflevere Kevin Pedersen. Jeg vil lige stikke ham krammer, og så er vi dem, der er smuttet igen. Kom her. Ja. Ej, jeg var ikke lidt klar. Jeg var ikke lidt klar. Jeg var en ordentlig. Det var godt. Vi ses, Kevin. Ja. Tak for denne gang. Ja, lige måde. Jeg vil lige have et par ord for en kamera. Ja, så gerne. Prøv at høre her. Brian, ikke også? Han hjælper decideret mig. Han bruger sin dyrebare tid og energi på, for at jeg kan få lavet en fed musikvideo, ikke også? Og han gør det ganske gratis. Det jeg mener med det er, han gør det for oplevelsens skyld. Og jeg synes, personligt, Brian, så synes du, at der skal droppes noget af. Og det har du gjort de sidste to gange, vi har lavet optagelse sammen. Og hvad er det? Og selvom... At det er Mokai. Det er Mokai. Okay, jeg gav dig en kasse Mokai, det er rigtigt. Og det var det mindste, jeg kunne gøre, fordi Brian er en perfektionist. Han lægger hjerte og sjæl i det her. Selvom det nok kommer mest mig til gode, fordi det kommer op på min kanal, ikke? Og så alligevel, Brian han bruger, som sagt, sin dyrebare tid og energi på det. Og jeg er så hjerteligt taknemmelig for det. Det var godt. Tak for denne gang, Kevin. Vi ses. Det er godt, min ven. Lige pludselig. I må have det godt. Yes, tak for denne gang. Moin til Kevin, som moin. Vi siger. Moin! Så, nu er vi på vej. Far, det er da hej, YouTube. Lad være med at sidde og bruge min strøm på det der lort. Det gør jeg heller ikke. Det er flot. Nej, det er fandme ikke flot. Det er ikke blokken, og det er ikke blokken. Det er godt, jeg er ikke vant til at lave YouTube. Kan man se jer heroppe? Er det ikke? Ej, jeg får sol i øjnene, det kan jeg. Ej, der er ikke nogen sol. Farvel. Farvel. Farvel til barnen, så får hun lov til at smutte. Lige sat hende af. Der var nogen udenfor, så vi filmer ikke lige derude. Er simpelthen også. Jeg kan ikke lide jer. Nej, det vidste vi jo godt. I skal ikke prøve at score min far. Nej. Kan jeg opføre ordentligt? Og så ses vi. Hej på dig, Stumbi. Farvel, YouTube. Farvel. Tak for denne gang. Så er jeg endelig kommet hjem, og jeg vil bare gerne lov at sige tusind tak til Kevin Pedersen. Emma Brundahl, min datter, og Alexander, for en hyggelig, men hård weekend. Fordi den har været uden ret meget søvn, og så har den været hård på en eller anden mystisk vis. Og selvfølgelig også en stor tak til Kirsten, selvfølgelig. Ja, det er jo klart. Du skal også have tak, ja. Som jeg forsøgte at sige lige før, inden mit kamera, eller batteri, det døde ud på mit kamera, så vil jeg bare sige tusind tak til dem for en dejlig, hyggelig, hård weekend, inklusiv Kirsten. Og jeg håber, at vi kan finde ud af noget af det her igen en anden dag. Og indtil da, så siger jeg tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Ja, jeg tænker ikke, der er nogen grund til at lukke den sådan
Jeg har jo ligesom forsøgt at lukke den her, men som selvfølgelig, som altid, så GoPro har drillet med sit latterlige batteri og problemer med at forbinde og... Nå, der er lige... Og lyden to steder i det her... Faktisk, er det i det her klip her? Det ved jeg ikke, det kan jeg ikke huske. Ja, her. Lyden. Nej, der er ingen... Det er min datter, ja. Der var lidt en underlig farvel. Der har lyden drillet i det klip der, ikke også? Det var så i tredje klip. Det her, det er i anden klip. Der har lyden også drillet. Og så var der herovre, hvor jeg forsøger at sige farvel til jer, der driller lyden så ikke. Men der driller batteri til derimod. Ja, man kan godt blive lidt træt i ansigtet, lang i ansigtet over GoPro. Men det her skrummel her, det er altså bare et stort et at slæbe rundt på. Og så samtidig skulle jeg bruge det til at filme. Jeg var ligesom tvunget til det. Jeg er så tvunget ud i det. Men det går også nok. Fordi langt hen ad vejen, der er der løsninger på problemet. Man skal bare huske at tjekke sin stik, når det kommer til lyd. Og så skal man huske at tjekke, om det er det dårlige batteri, du har proppet i, eller om det er det gode batteri, du har proppet i. GoPros egen batterier kan du bedre stole på end kopibatterier. Kopibatteriet siger 40%, 49%, 39% eller sådan et eller andet. Og så stopper det med at køre. Så vil det åbenbart ikke mere, fordi der er faktisk åbenbart ikke så mange procent på sådan en lånt. Yes, godt. Det er sådan set det. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende.